Banan. Ja, Spritze. Ja, så står jeg her med Laudrup, som skal springe vandet rundt. Og vi tænker på dig, Laudrup, hvis det kommer i god? Jeg tror jeg kommer två. Jeg kommer få lov at uploade med Fransø. Ja, og jeg kommer indtræffe någonting ekstra svårt under løbet. Ja, 3 mil, jeg tror jeg kommer tage på skud, knytte op og lægge over for Bayern, så han kører imod sig. Og hvad kommer du til om din position, hvis du kommer i mål? Jeg tror det bliver 70 på Nane. Altså går på dagene. Ja. Er du takket så mycket då? Vil du få springe den bra for Dannebroen? Ja, for Dannebroen og for Halsene. Og jeg går på kommer 2, og jeg gør det for Dannes fod. Ja, det er det bra. Tak så mycket for en støtte.